Oj, hvor du kan. Oj, hvor er du dygtig. Oh. Kan du sidde og vippe? Oj, oj, oj. Må lige se, Blanca, har du fået en tatovering? Hvor er den sej. Sejst. Hvad er det, der er på tatoveringen? Der er mange farver, Ja. og en piratdel, en pirathat, og ikke søde tænder. Og ikke hvad? Det er ikke søde ting. Det er ikke søde tænder. Det er ikke søde tænder. Oj, hvor kan du vippe. Oj. Kan du vippe? Må jeg se. Oj. Oj.